Film for helvede! Hej, i dag skal jeg vise jer, hvordan man laver en sauce bechamel. Det er modersauce for alle vores mælkesaucer, og det foregår således. Jeg har sat en liter mælk over at koge, og den har jeg kogt op med et løg, hvor jeg har stukket nogle krydderneddiker. De her krydderneddiker, det er også de samme, som vi kommer ind i appelsinerne til jul. Det giver en helt fantastisk smag i vores sauce. Herover i den gryde her, der har jeg smeltet 50 gram margarine. Og så tilsætter jeg 60 gram mel. 50 gram margarine og 60 gram mel, det er lige nøjagtigt den mængde, der skal til for at jævne 1 liter væske. Det der sker nu her, hernede i, det er, at den varmer op. Mel går ind og blander sig med margarinen. Det bliver bagt en lille smule af i bunden af gryden her. Og så tager man sin varme væske og hælder oveni sin jævning. Og det hedder en opbaning. Så det vi laver nu, det er en opbaning. Nu kan I se. Nu slipper den ligesom bunden af gryden, så er den klar. Jeg tager lige så forsigtigt min skoldhede mælkesauce over. Og når den er varm, og den her nede den jævner, så går det meget hurtigt. Og hvis man så rører rigtig kraftigt rundt og stopper cirka der ved 1/3 af mængden, så er den smækfyldt med klumper. Kan I se det? Når den er smækfyldt med klumper, så skal den simpelthen have en ordentlig. Skal den have en tur. Så slår man alle klumperne ud. Og så kan man tilsætte mere væske. Vi holder lige lidt tilbage, så vores løg ikke ryger ned i. 1/3. Rører det rundt på aller højeste plus, og så venter man simpelthen på, at den koger op igen. Fordi som man nok kan se nu her, så klumper den. Så bliver den varm. Så kan man røre alle klumperne ud igen. Altid 8-taller. Altid 8-taller. Det sagde min køkkenchef. Sådan. Nu er den fuldstændig glat, men den er stadigvæk alt for tyk. Så det vi gør, det er, at vi tilsætter resten af mælken. Under omrøring. Uden løg, det falder ned. Der. Sådan. Og så skal den gå igennem en gang mere. Er der en, der gider give mig en trådsigt over på væggen over? Nu kan vi prøve at se. Nu kan vi prøve at se, om jeg har gjort det her ordentligt. Hvad kan vi gøre? Åh, det bliver spændende! Ha? Ha? Det vi simpelthen gør ved at tage sovsen. Og så hælde en lille smule igennem vores trådsigt. Så kan vi se, om der ligger nogle klumper i trådsigten. Det gør der ikke. Og så kan man se bunden her. Prøv at se. Fuldstændig glat som en barnlig numse. Så er bechamelen klar. Og bechamelsovsen her, den bruger vi jo selvfølgelig til at komme ost i til en morgenmad, persille i til en persillesovs, løg i til en løgsovs, og remoulade i til en remouladesovs. Og så til lasagne. Tak for i dag.